Det her er Lene. Hun er ansat i Astra i eventafdelingen. Lene er arrangør af Spor 2, Dansk Naturvidenskabsfestival Spor. I år er temaet for Naturvidenskabsfestivalen Min Nye Verden. På Big Bang har vi fokus på det nære og det fjerne i Min Nye Verden. På Spor 2 finder du workshops om det nære og det fjerne. Fra encellede organismer i mikroskoper til stjernehimlen i solteleskoper. Og inspiration til, hvordan du og dine kollegaer kan planlægge og afholde en super fed og lærerig naturvidenskabsfestival i uge 39, 2017.